刚扔没有？扔没有？扔个啥？我分一分。Let's go. That point. Above support. Flying horses. Flying horses. Flying toehold. No man, it's no point. Flying lever. Flying missiles. Flying missiles. Yeah. Avangus. Flying mound of the bathroom guy. Han lavede sådan en, hvor han løftede ham op og nærmest mig. Og sprang med ham ned i gulvet. Det så for sygt ud. Bang. Jeg glæder mig til at se de der gutters kampe.
Line.